Mine damer og herrer. Goddag, goddag. Goddag og velkommen til KTFF's juletræsfest 2016. Vi er rigtig glade for at se, at I er kommet for at hygge julen ind sammen med os. Så er der juletræsfest her på Coop Skole for anden gang. Ja. Jeg synes, der var flere sidste år, men du har vist en forklaring, Thomas. Vi har faktisk to forklaringer. Sidste år var vi lidt for mange, faktisk. Vi kunne næsten ikke være her, så vi havde sat vores billetsal en lille smule ned for at være sikre på, at vi alle sammen kunne være her. Og oven i det fandt vi ud af kun for nogle uger siden, at hallen har deres juletræsarrangement samme dag som vores. Det havde vi ikke lige fået koordineret, på trods af, at vi faktisk havde hinandens kalender. Så den er gået lidt i glip. Men på trods af det, så er det rigtig fint dukket op. Altså, så, det er altså, det faktisk. Se, at der er et program deroppe, hvor I har budt velkommen, og vi har allerede spist æbleskiver. Hvad skal der ske nu? Jamen, lige om lidt så har vi åben scene, hvor der vil være nogle optrædende den ene eller den anden art. Der vil være lidt dans og lidt teater og så videre. Så skulle vi gerne få besøg igen i år, har jeg hørt. Forrygtet. Ja. Der skulle gerne komme besøg igen i år i hvert fald. Af nogle lidt julede mennesker. Af den ene eller anden art, ja. Tror I det er jule? Jul alle sammen. Du tog ikke din telefon? Nej, jeg var jo på vej. Giv lige julemanden en kæmpe stor hånd. Julemand, vi er rigtig glade for, at du har tid til at besøge os i dag.
Ray, ja. Jeg har faktisk noget, jeg gerne vil spørge dig om. Ja. Det er ikke så tit, jeg får lov til at møde julemanden. Ja. Ray, hvad får jeg i år? Men Thomas dog, du ved da godt, du må vente til den 24. En stor del af glæden ved julen er overraskelsen. Mm-hmm. Det er også rigtigt. Så er det bare om at få sig en snitpås. Og så er der jo banko, bingo banko, som altid. Så der står en masse poser heroppe. Vi er alle sammen vilde efter at vinde. Hvem har sponsoreret det der i? Hvis man kigger derop, så kan man næsten ikke være i tvivl om, at Fakta igen er vores kæmpe store hjælper og store sponsor. Så igen, tusind tak til Fakta. Næsten alt, hvad vi har fået i dag, er Fakta. Så vi skal huske sponsorerne. Vi skal huske sponsorerne. Absolut, og vi kunne ikke gøre det her på nogen som helst måde uden Fakta. Så det sætter vi stor pris på. Vi spiller coach i FF. Banko! Jamen, fast! Så har vi til en række, der har vi et salt og pebersæt. Vi har en traktor med trailer. Vi har et gavekort på en cheeseburger til Chicago Burger. Og vi har et bowlingespil. Ja, det ved siden af skal ikke lide. De får et kæmpe viskelæder. Der er også et gavekort, og der er salt op til... Det skal ikke putte til bøsserne. Men der er også et salt og pebersæt og kuglepinden til... Den, der sidder til venstre for. Hey. Så rigtig gode gaver. Okay, noget ind på 25 sekunder, men det arbejder vi på. Jeg skal arbejde med timing, jeg ved det. Godt. Mine damer og herrer, er I klar til at spille? Ja! Godt. Jeg drager her. Der er 74. 74. Er der mango? Vi prøver igen på mango. Hvor var det, der var mango? Hvor var mango? Det var dig. Hvad er så gået? Nu sidder der en masse her, men der er også en hel masse, der sidder derhjemme, der ikke er kommet. Og nogle af dem er ikke engang medlem af KTFF. Hvem er det, I gerne vil have meldt sig til som medlemmer her og kommer til arrangementerne? Det kan svare sig for alle i alle aldre at være medlem af KTFF. Vi har alle slags arrangementer. Nu har vi juletræsfesten, som er en genganger. Det vil sige, at den kommer forhåbentlig igen. Så har vi Halloweenhuset, som også er for alle, både voksne og børn. Så har vi jo haft live koncerter med Basics, en vokalgruppe. Og vi har haft rigtig mange forskellige arrangementer nu og prøvet det her. Og så har vi selvfølgelig Sankt Hans, som også er for alle. Og vi har en rabatordning til alle vores arrangementer, hvis man er medlem. Og det koster kun 50 kroner for et helt år at være medlem. Så det er ikke kun for forældre til børn her på skolen? Overhovedet ikke. Vi har lavet en bred vifte af alle mulige nye arrangementer i Coop, som vi synes kunne være federe at have i Coop. Og det har virket egentlig ret godt, ja, alle gange. Altså. Så det er både for voksne, helt voksne, og faktisk ikke børn. Og det er også kun for børn, nogle af vores arrangementer, og så er det for det meste for alle. Så vi lige pludselig vores stærke. Næste nummer er nummer 2. Jeg er faktisk glad for, at der ikke er så mange her, fordi chancen for at vinde noget til banko bliver jo større, jo færre vi er. Gør det ikke? Jo, det må siges, det gør det. Og det er jo ikke, fordi, at præmierne de sådan er blevet mindre af den grund. Nej. Så altså... Er det ikke noget med den ene stød og sådan noget? Ja, det kan man sige, jo. Altså, det er i dag og i år, man skulle være med i hvert fald. Altså, chancen er noget større i år, end I var sidste år. Ja. Men I vil gerne have flere med. Og derfor skal det jo arrangeres, så det ikke er samme dag som over i hallen næste gang. Vi lærer noget hver evig eneste gang. Vi har forbedret så mange ting til det her arrangement i forhold
forhold til sidste år, hvor vi lærte en masse ting, men det her, den var altså gået glip forbi, da vi har sat datoen. Det skal selvfølgelig ikke ske igen. Men der er sket noget i dag, som ingen kan forudse. Ja, vi er blevet en lille smule presset ved, at vi har jo selvfølgelig planlagt og lavet det her, de forskellige shows i flere uger nu. Og vi havde mandefald for 6 timer siden, 4 timer før arrangementet, så vi var lige nogle hoveder, som måtte sætte os sammen og lave om. Så vi har en smule nødløsninger i dag. Forhåbentlig er det ikke noget, som folk lægger alt for meget mærke til. Men det er sådan lidt, vi har mistet vores hønemor, Maria, og nu er vi bare en flok drenge, som render lidt hovedløs rundt og mangler en kvinde til ligesom at sætte, du skal ind på scenen nu, og du skal huske at sige det der og sådan noget. Så det ved kan man mærkes. Nu. Ja, det kan mærkes. Vi kan ikke undvære Maria i det her. Men jeg kan se på dig, at du alligevel står på hovedet, for at det skal blive godt. Og det er faktisk KCFF's slogan. Vi står simpelthen på hovedet for Coop og for at få arrangementer hertil. Så ja, det er symbolikken. Ja, vi tror på, at det skal nok blive hyggeligt det hele. Jamen, det er det allerede. Ja. Tak fordi I har tid til at snakke med os. Tak fordi I kom. Ja. Tusind tak. Julestemningen her. Nu det er julestemningen her. Lad os komme afsted.